Korsagerhus er placeret i landskabet, ligesom et skib, der er strandet. Og i gamle dage lå kystlinjen faktisk lige her. Og derfor var det Erik Korsagens idé, at det skulle være et skib, der havde lagt til midt i naturen. Huset står ligesom på tær. Huset er en sort kasse, og når man så kommer herop og åbner det, så åbner det sig mod lyset og mod de grønne omgivelser og naturen. Oplevelsen, når man er i huset, skulle efter Erik Korsagens mening også være sådan, at man blev trukket ud af huset, ud for at leve på naturens præmisser. Der er kun døre ud på den store gangbro, der løber hele vejen rundt om huset. Sådan at når man skal fra stuen ind i soveværelsen, bliver man nødt til at gå ud for at gå ind. Og det var ideen var simpelthen, at det her hus er et sommerhus, der ligger placeret midt i naturen. Korsagerhus stod færdig i 1960. Der gik ikke ret lang tid før alle Eriks arkitektvenner spurgte, om de ikke måtte komme op og se det, fordi det var jo et meget specielt hus, rent arkitektonisk. Og det bevirkede, at der faktisk kom en større samling af tidens hotteste arkitekter. Knud Holscher, Erik Christian Sørensen, Tobias Faber og specielt Poul Kjærholm, som var en af hans allerbedste venner. Og de tegnede heroppe faktisk en del møbler, både til det her hus, men også til andre fælles projekter. På det tidspunkt blev Erik også formand for Statens Kunstfond. Og der opdagede han kunstneren Bjørn Nørgaard. Da Erik var en stor fortaler for at integrere kunst i arkitekturen, så bad han Bjørn om at lave et kunstværk, der skulle integreres i det her hus. Det sagde Bjørn ja tak til. Og skabte så den frise, der nu er placeret på pejsen. Det er et værk, der fortæller mange spændende historier. Alt lige fra mørke og lys og død og liv og blomster og familie. Og man kan tage en tur rundt og få den oplevelse, som Bjørn mente, at det her hus skulle bibringes. Jeg kom ind i familien i 1983. Det synes min svigerfar faktisk var en rigtig god idé. På det tidspunkt var det her store Korsagerhus færdigbygget. Så har han manglet et projekt. Så i 1986 stod lille Korsagerhus så færdig. Efter at vi har overtaget huset efter Eriks død, har vi fået et helt andet forhold til det at være i Rørvig, men også det at bruge det her hus. Jeg tror, vi er kommet tilbage til det, huset oprindeligt var tænkt som. Et sted, man tog op for at opleve naturen og for at finde roen i sig selv.